Hos OK-fonden i Odense er både Gurli Vibeke her og Dyrup Hus blevet Martimeo-certificeret. Det betyder en ny tilgang til hverdagen, beboerne og de pårørende. Hej, Annie. Martimeo er blevet en ny trivselskultur. Jeg tænkte, du lige har lyst til en kop kaffe. Selve Martimeo-metoden er jo en videoobservationsmetode, hvor man ved hjælp af videooptagelser analyserer, hvad er det helt konkret, borgeren siger, viser, udtrykker, at de har behov for. Vi filmer en 3-4 gange. Imellem hver filming har der været sådan en lille uges tid, til at man har øvet sig på det arbejdspunkt, man har fået. Jeg sætter mig lige ved siden af dig, Annie. Ja. Tak. Mange gange kan vi allerede se ved anden filming, der er sket rigtig meget ændret ved adfærden ved beboeren, fordi at kollegaen ændrer væremåde og ændrer tilgangen til beboeren. Jeg har lige lidt hårdt, der stritter der. Martimeo, det er jo en metode, hvor man ser på det positive. Hvad er det, der lykkes i samspil? Så vi er blevet super gode til at sige det til hinanden, når vi gør noget godt. Det smitter simpelthen af, det giver en positiv energi simpelthen. Ja, hvad har du i hårdt? Ved Martimeo-metoden filmes samspillet mellem beboeren og som her, sosu-assistenten Heidi. Filmingen foretages af kollegaen Leila, som er uddannet Martimeo-terapeut. Herefter analyseres samspillet, og der justeres i tilgangen til beboeren. Jeg har valgt at tage det her stillbillede med, at jeg to, der sidder ved siden af hinanden. I har en tæt kontakt. Du holder Annie i hånden, hun holder også dig i hånden. Og det her, når vi holder nogen i hånden, så er det fordi, viser vi også, at dem kan vi rigtig. Når man i Martimeo ser, hvad udgangspunktet har været, og hvilke effekter det har givet ved at køre de her typisk 3 film, og med så bitte små ting, at der egentlig er ændret ved, at vi har ændret os. Så grundforståelsen med de pårørende også er egentlig, at det menneske, der lider af demens, kan ikke ændre sig. Det er vi andre, der bliver nødt til at ændre vores tilgang og adfærd over for dem. I har sådan en dejlig øjenkontakt hele tiden. Det er jo også en anden måde at positivt bekræfte et menneske på. Hun spejler sig rigtig meget i dig. Og så kigger man på, hvad har personalet, hvad kan de i forhold til det her samspil her, og hvad skal de gøre endnu mere af i forhold til det, som borgeren viser på filmen, at de har brug for. Prøv at se, når du positivt bekræfter hende på, hvor ser du godt ud. Hvad er det egentlig, vi ser, og hvordan, når vi siger benævne egne initiativer, så ved alle, hvad er det så, det betyder. Vi har fået et fælles sprog. Her på Dyrup Hus er Martimeo også en integreret del af hverdagen. Alle bliver undervist i metoden. Det er kollegaen, sosu-assistent Tina Vrang, der underviser. Hun er også stedets Martimeo-terapeut. Vi er kommet langt med Martimeo. Vi bruger altid Martimeo. Det er en del af os. Det er begyndt at leve herude. Det er ikke noget, vi siger, vi gør, men vi gør det. Det er et redskab til at forstørre et andet menneske, og det er et redskab til at konfliktnedtrappe. Vi kan se, at mine kollegaer, de er meget mere i trivsel. Ja, du har fået læst den i dag. Pres på pigerne. Du kan lige vise mig, hvordan du har gjort det. Man kan se, at ens kære trives det sted, man er. Det kan godt være, at starten er svær, fordi man flytter hjemme fra sit vante hjem, og vi skal lære hinanden at kende. Og det er det, metoden er så fantastisk til, at lære det her menneske at kende. Hvad kan det her menneske? Hvad har mennesket brug for, at vi støtter op om? Hvad kan personalet i den her situation, og hvad skal de gøre meget mere af? Du passer godt på det. Og det er jo det, der gør godt som pårørende, når man kan se, at det faktisk, vedkommende har det godt. Ja, det I har bedt om hjælp til, det er, hvordan Erna hun får større trivsel i sin hverdag. Ja. Hun har været lidt trist og været forvirret. Du sætter dig ned, og du holder Erna i hånden, og den man rører ved, viser man jo, at man rigtig gerne vil. Det er en stor anerkendelse. Før at Martimeo blev implementeret, der var der jo mange forskellige bud på, hvordan vi kunne løse en konfliktsituation, hvor vi nu ser ind i den samme værktøjskasse, og igen minder hinanden om, hvordan vi bruger det, vi har. Det sænker frustrationerne. Og i forhold til de pårørende, altså de kan jo se, når vi har skabt en god relation. Og så kan de også føle sig trygge ved at have deres kære og nære her. Ledelsen i OK-fonden Odense oplever daglige fordele ved Martimeo og den nye trivselskultur, som er blevet skabt begge steder. Voldsindberetningerne, de er meget tydeligt faldet markant. I 2019 havde vi 71, og i sidste år havde vi 13.
Og det skal lige siges, at det er også arbejdsskader, der bliver indberettet på det. Og det er på begge enhederne. Så det er et markant fald. Du er altid så pæn i tøjet. Synes du? Yeah. Og jeg vil bare sige som leder, det her med, at der ikke er de her langtidssygemeldinger, gør også en kæmpe forskel og en tryghed i ens hverdagsliv på arbejdspladsen, at man trygt kan gå på arbejde, og man har de her fælles kompetencer til at kunne handle, når der er noget, der ikke er, som det skal være. Før vi gik i gang med det her, der var det omkring 40% af vores beboere, som var tilknyttet det, vi kalder det gerontopsykiatriske team, altså hvor det er en psykiater, der kom ud og oftest tyede til medicinske løsninger. Og det er næsten ikke nogen af beboerne, der længere er tilkoblet den ordning. Det giver mig sådan en højere faglig stolthed, at man har noget mere, man kan trække på. Man kan undgå alle de her konflikter. Det er bare med til alt i alt at give sådan en meget bedre, et meget bedre sted at være. Det bliver for alle parter. Det giver mig en større arbejdsglæde, simpelthen.